Hej alle sammen og velkommen til min videoblog. Nu er det 8 dage siden, at jeg begyndte på juicefasten, og der er sket rigtig meget, som jeg også fortalte jer i den forrige video i går. I dag der var jeg på vægten igen. Egentlig behøvede jeg mig ikke at veje mig, fordi jeg vidste godt, at jeg havde tabt mig en lille smule. Det har jeg kunne mærke på mit tøj og sådan rundt omkring på stederne, når jeg har mærket. Så kan man godt mærke, at der er sket en forandring. Jeg har tabt faktisk lidt over 4 kilo på 8 dage, så det har gået vildt stærkt. Jeg startede med at veje 100. Slap af. Jeg startede med at veje 68,7, og jeg er faktisk nede på 64,3 nu, så jeg har tabt mig lidt over 4 kilo. Det er gået vildt stærkt, og jeg ved også godt, at det meste af det er vand til at starte med, men jeg synes allerede, at man kan begynde at mærke på bukser og på trøjer eller på jakker, man har spændt ind, at man kan begynde at spænde mere ind i taljen. Så det er i hvert fald de rigtige steder, den ligesom går ind og tager fat. Og så er det selvfølgelig også meget vigtigt for mig, at jeg selvfølgelig bliver ved med den her kur her, selvom jeg måske når ned på en vægt, som jeg ikke ønsker at skal ned på. Jeg ønsker ikke, at jeg skal ned og være alt for tynd eller for undervægtig. Men jeg ved også, at hvis jeg ligesom tager nogle kiloer ned, så har jeg også nogle kilo, jeg kan tage på igen, og stadigvæk bevare den vægt, jeg rigtig gerne vil have. Så selvfølgelig bliver jeg ved med det her, selvom jeg måske vil komme ned på en vægt, jeg ikke bryder mig om, og så vil jeg tage kiloerne på automatisk igen, når jeg begynder at spise. Det kan man jo ikke lade være med, alle de ting, man ligesom skal have smagt, men man ikke har kunnet smage, mens man har været på kuren. Og også lidt af det, som jeg ikke kan smage, så har jeg faktisk tænkt over en ting, som har gået mig rigtig meget på. Dengang jeg startede med juicefasten, der var der rigtig mange ting, jeg ikke satte pris på af mad. Der var rigtig mange ting, jeg sådan, det gider jeg ikke, eller det har jeg ikke lyst til, eller rugbrød, eller et eller andet, hvor man tænker, det er bare ligegyldigt, og man føler ikke, man sætter pris på det her mad her. Og så i dag, så har jeg tænkt rigtig meget over, hvorfor man ikke sætter pris på det her mad her. Man ikke sætter pris på, hvad man får, og hvad man spiser, man ikke dufter til det, men man er bare ligeglad med det. Og det ved jeg, at det vil jeg ikke være, når jeg starter med at spise igen. Jeg vil sætte så meget pris på den mad, jeg får. Jeg vil sætte så meget pris på duften, når jeg skal lave maden. Og, altså, der er bare så mange ting, man ikke sætter pris på, når man bare spiser og er ligeglad med at bare skal have noget mad. Så det vil jeg i hvert fald fortælle jer derude af. Sæt pris på, hvad I spiser. Sæt pris på, hvad I får. Og der er ikke noget, der er ulækkert. Der er ikke noget, der er kedeligt. En rugbrødsmad med leverpostej, det vil gøre underværker lige nu. Det er helt vildt så meget, man har lyst til bare simple ting. Så sæt pris på din mad, og vær glad for det, du spiser. Sæt pris på din krop, og så gør noget for den. Så du kan være endnu mere lækker på mad, når du er færdig. Det er jeg i hvert fald, og jeg glæder mig vildt meget til at komme i gang med at spise noget lækker mad igen. Udover det, så går det faktisk endnu bedre med juicefasten i dag, i forhold til, hvad det gjorde bare for 2 dage siden. Det er helt vildt så meget, min krop har forandret sig, og selvom man måske ikke får særlig meget mad, så er man bare alligevel okay med energi. Man har ikke lyst til at sove på samme måde, som man havde før. Så jeg kan i hvert fald mærke en stor forandring i min hverdag. Så jeg glæder mig til at se, hvor det hele bærer hen, når vi kommer længere og længere ind i processen, og hvordan min krop kommer til at reagere endnu mere på det. Så vi ses i morgen til en ny videoblog, og så glæder jeg mig rigtig meget til at se jer. Hej hej!